Jonas, du har haft din sidste dag efter Fredericia, og nu drager du til AC Horsens. Har du noget, du gerne vil sige til dem omkring efter Fredericia? Ja, der er rigtig mange ting, jeg godt kunne tænke mig at sige, men så bliver det her interview alt for langt. Men sådan i overskrifter, så vil jeg gerne sige mange tusind tak for den mulighed, jeg fik her. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at det gik knap så godt for mig i Esbjerg, og jeg blev fyret dernede og var ude et års tid. Senere hen kom jeg så til Kjellerup i anden division, hvor at Fredericia så ville give mig den her chance for at bevise mig selv igen. Og den greb jeg så, og det har jeg gjort i et stort samarbejde med rigtig mange mennesker. Selvfølgelig først og fremmest Stig, som troede på mig fra starten, og i samarbejde med både Morten, som var assistenttræner før, Thomas nu. Magic med sundhedsstaten, med mig i spidsen og hele staten omkring holdet. Det har været en fantastisk rejse, vi har været på, og jeg nu står i dag og har fået det her job. Det er i stor grad også i kraft af, at jeg har fået den støtte, jeg har fået hele vejen igennem. Og så er spillertruppen jo dem, jeg kan takke måske allermest, for det er dem, der har gjort det, at vi har klaret det så godt på banen og fået de resultater, vi har fået, så det sikkert også har været interessant at kigge i min retning. Så det er jeg rigtig, rigtig ydmyg over, og vil godt sende en kæmpe stor hilsen og kæmpe stor tak til alle dem i omkring FC Fredericia. Det har lige fra frivillige til dem, der er kommet til allersidst her, og gennem dem, der har været hele den periode, jeg har været her, været en fantastisk opbakning til det, vi alle sammen går og håber på, netop at få sejren herude i weekenderne. Så er der selvfølgelig Red Bright, som imens jeg har været her, er genopstået og har været en uvurderlig hjælp for os, som den 12. mand, de har været. Så en rigtig, rigtig stor tak også i den retning. Det er på en eller anden måde lidt vemodigt at stå her i dag og skulle sige farvel til noget, man er så glad for at være en del af. Men når man lukker et kapitel, så starter der et nyt, og det gør der selvfølgelig nede i Horsens nu, og det glæder jeg mig selvfølgelig helt vildt til. Men som jeg siger, det er også lidt modigt at skulle sige farvel hernede. Er der noget specielt, du vil tænke tilbage på, når du tænker på FC Fredericia? Ja, jamen, altså den der... den der... Det, at man har en rigtig stor form for ydmyghed, samtidig med, at man er så bevidst om, at man gerne vil spille det her boldbesiddende fodboldspil, som vi har været så insisterende på, både som træner og som spiller og som klub og som brand, at vi gerne vil stå for den form for fodbold. At det har ligget så latent og så kraftigt i holdet, at det er den måde, vi vinder fodboldkampe på. Det vil jeg komme til at huske, at når man bare tror nok på en, og hele holdet gør det på en måde at gøre tingene på, jamen, så kan man også komme langt med det. Og så ellers vil jeg huske for alle de personligheder, jeg har mødt her, mange af de venskaber, der er opstået her. For ellers er det jo at spille fodbold 11 mod 11 i weekenden, ligesom det er i alle andre klubber, men man oplever jo selvfølgelig en masse mennesker, når man er her i så meget af ens tid i hverdagen. Så det er det, at jeg vil huske tilbage på, det er de personligheder, jeg har mødt. Så vil selvfølgelig også nogle af de sindssygt gode kampe, vi vinder på Vejle Stadion, vi vandt i Viborg. Det er nogle af de, og vi vinder ikke bare, vi vinder eftertrykkeligt, og det er nogle fantastisk fede kampe, vi har spillet der. Så det er noget af det, jeg vil huske tilbage på. Men derudover, så er der jo rigtig mange små anekdoter fra hverdagen, jeg har haft dernede, både med spillere, med ledere, trænere og frivillige. Jeg vil altså bare gerne sige tak for din tid, Jonas, og held og lykke fremad. Mange tak, og også stor held og lykke fremad til FC Fredericia.